rigtig gerne flytte til Allerød. Og nu vil du gerne vide, hvad du skal være opmærksom på, når du køber et parcelhus. For et parcelhus gælder i bund og grund de samme regler, som gælder for villaer. Der skal man, når man overvejer at købe et parcelhus, kigge på de tilstandsrapporter, der ligger. De vil fortælle, om der er eventuelle fejl og mangler ved huset, som man skal være opmærksom på i forhold til eventuelle renoveringer og istandsættelse. Og så man ved, at man giver den rigtige pris for sit parcelhus. Husk også at være opmærksom på sådan noget som tinglysning, skøde, samejerkontrakt osv. Det kan du alle sammen høre meget mere om i vores andre videoer, og ellers er du velkommen til at kontakte os. Det kan du gøre helt uforpligtende på telefon 86 48 33 22 eller på e-mail info@advokat-sva.dk. Jeg hedder Søren Vassergaard Andreasen, og jeg er advokat.